blev mig. Har tænket rimelig mange gange i MC, er den bedste til tænkning. Bede i Molden K. Man kan komme rigtig langt, hvis bare man tænker godt. Det er jo mig. Har tænket rigtig mange gange i MC. Den er den bedste til tænkning. Nede i Molden K. Jeg har mere DJ. Det er jo mig. Har tænket rigtig mange gange i MC. Den er den bedste til tænkning.